Ja, så skulle vi være kørende, og også optagelsen, den skulle være i gang. Og jeg lægger den jo ud, ja, i den samme playliste, når jeg lige får den uploadet. Jeg går ud fra, at folk er med på den her playliste, at den bare bliver længere og længere. Godt. Sidste gang og i de forgangne, der har vi jo været i gang med den her reaktionsberegning, og ganske som vi husker, så har vi et værktøj, når det handler om at beregne de her reaktioner på diverse bjælker, der bliver belastet af i det her tilfælde en enkeltkraft. At så har vi et værktøj, der hedder ligevægtsbetingelserne. Vi ved, at summen af lodrette kræfter skal være lige med 0, summen af vandrette kræfter skal være lige med 0, og summen af kræfternes moment skal være lige med 0, for at et system er i ligevægt. Og det kan vi gøre brug af jo, når vi regner på de her reaktioner. Jeg ved ikke, har I haft mulighed for at gribe lidt an med de her opgaver 5, 6, 7 og 8? 8'eren, den lagde jeg jo ud med en video til inspiration. Ud fra den forudsætning, at jeg vil mene, at det måske er den, der kunne drille mest, og som i det her tilfælde i hvert fald måske er den mest komplicerede. Har jeg haft mulighed for at kigge på det? Og har det givet problemer? Jeg synes, det har givet voldsomt mange problemer. Ja. Yeah. Jeg har kigget på det, og jeg har også lavet et bud på det, og yeah. kommet frem til, tror jeg, de rigtige resultater. Yeah. Men jeg synes, det har været sådan lidt, synes, det var lidt bøvlet. Ja. Er det omkring det her med at tage momenter? Ja, undskyld. Hvad siger du, undskyld? Er problemerne der, hvor man skal tage så? Jeg bliver hængt på 2 sekunder. Jeg skal lige skrue det, fordi jeg er lige til undervisning. Hvad siger du, undskyld? Ja, lige 2 sekunder. Det er godt. Det er ikke her til, Frederik. Det er eksternt. Nå. Hvis vi kunne tage opgave 7, som jo også er sådan forholdsvis kompliceret, kunne det være et bud for ligesom at komme, og så må I jo sige til, når der er ting, der ligesom falder ud. Opgave 7 her, der har vi en bjælke, som jo er 6 meter lang. Der står en enkeltkraft herude i en 1,5 meter, og der står en ny enkeltkraft herude i 1,5 meter. Og blot ved at bruge den første ligevægtsbetingelse, at summen af lodrette kræfter skal være lige med 0, der vil man jo kunne sige, at summen af de lodrette kræfter, det er jo de 30 kN, som vi har her. Det er 40 kN, som står her. Så summen af VA og VB, altså de to reaktioner, summen skulle jo i hvert fald være 70. Men eftersom at de står jo ikke lige midt på, så man kan ikke bare sige, at det er 70 divideret med 2. De her enkeltkræfter, de står jo ligesom skubbet en anelse til venstre, så man vil jo nok have en statisk forståelse, der hedder, at VA vel nok er lidt større end VB. Er vi ikke enige så langt i hvert fald? Og der er, ja, og der er det jo så, at man for at regne de her reaktioner, der kan man bruge den tredje ligevægtsbetingelse, nemlig at summen af kræfternes moment skal være lige med 0. Man kan sige, at summen af vandrette kræfter skal være lige med 0. Den kan vi ikke rigtig gøre brug af her, fordi der er jo ikke nogen. Hvis der havde været en eller anden vandret reaktion, eller et skråbånd, der ligesom skubbede den her bjælke til højre, ja, så ville der jo være en vandret reaktion, hvor igen summen af de her kræfter skulle være lige med 0. Men vi har slet ikke nogen vandrette her, så den her ligevægtsbetingelse med, at summen af vandrette kræfter skal være lige med 0, den kan vi ikke rigtig gøre brug af. Men den vi kan gøre brug af, det er summen af kræfternes moment.
Og som vi tidligere ligesom har repeteret, jamen jeg kunne stille mig et hvilket som helst sted i universet og lave et punkt, og så ellers tage summen af kræfternes moment omkring det her. Ja, så vil summen af de her kræfter omkring det her punkt, kraft gang arm, det skulle være 0, for at det her system, det er i ligevægt. Det kan være et punkt her, det kan være et punkt her, det kan være alle mulige punkter. Hvis de her reaktioner er regnet rigtigt ud, så vil summen af kræfternes moment, ligegyldigt hvilket punkt man tager omkring det, det vil være 0. Hvis man ikke stiller sig enten i det her punkt eller i det her punkt, så vil man jo få en ligning med to ubekendte. Og det vil matematikerne kunne huske, at det kan vi ikke rigtigt, så skal vi bruge flere ligninger med flere ubekendte. En ligning skal kun have en ubekendt, for vi lige umiddelbart kan løse den. Det vil sige, at hvis de her punkter ude i universet her og her, de er ikke særlig smarte. Nej, men hvis jeg stiller mig i det her punkt, så er armen på VB, altså på reaktionen i B, den er jo 0, og ergo, så er der kun én ubekendt. Stiller jeg mig i det her punkt, så er armen på VA, altså reaktionen i A, så er den 0, og så har jeg, kan jeg igen tage summen af kræfternes moment, og så er der kun én ubekendt. Det er derfor, vi gør brug af det normalt, når vi skal finde de her reaktioner. Det vil sige, at hvis jeg for eksempel vi starter med at finde reaktionen i A, ja, så hopper jeg over i punktet B og tager summen af kræfternes moment. Og jeg kan skrive sådan, hvilken regel jeg bruger. Jeg kan skrive, at summen af kræfternes moment også i punkt B skal være lige med 0. Det skal den være i alle punkter. Men så har jeg i hvert fald redegjort for, hvad det er, jeg gør brug af. Nu står jeg altså herover i punkt B, og så tager jeg simpelthen summen af kræfternes moment. Og de momenter, der er at tage, eller de kræfter, der er, igen, husk på, at jeg står over i punkt B. VA, som vi jo ikke kender, den kører i hvert fald i forhold til punkt B. Den kører med uret, er vi ikke enige om det? Så er der den her enkeltkraft på de 30, og i forhold til det her punkt, ja, der kører den mod uret. Og så er der den sidste enkeltkraft her på de 40 kN, den kører også mod uret. Nu tager jeg blot, eller jeg sidder her og laver situationstegn, blot, der er jo ikke noget, der er blot, før man... Ligesom kender til det, kan man sige. Men nu tager jeg igen, tænk på, at man står over i punkt B. Nu tager jeg VA, den kører med uret, og der har vi jo vedtaget, at hvis det kører med uret, så er det plus. Det vil sige, VA, som jeg ikke kender, derfor kan jeg bare kalde den VA, men jeg kender dens arm, og dens arm er jo altid den vinkelrette afstand ind til det punkt, man tager moment omkring. Og i det her tilfælde, så vil det jo være 1,5, 1,5 og 3, det må være 6 meter. Så er der enkeltkraften her, de er 30, og i forhold til punkt B, ja, der kører den mod uret, det vil sige, at den skal være minus. Det er minus 30. Det er kraften, dens arm i forhold til punkt B, det må være 3 plus 1,5, det er 4,5. 4,5. Og så er der den her enkeltkraft på de 40, den kører også i forhold til punkt B, der kører den mod uret, det vil sige, det er minus af de 40. Og gange dens arm, og dens arm i forhold til punkt B, ja, det er 3 meter. Der er ikke flere kræfter i det her system. Jo, der er VB, men dens arm vil jo være 0 i punkt B, så den udgår jo af ligningen. Så alt det her, man kunne godt skrive VB gange 0, men det giver jo, ja,
vi jo knap nok ved, om det er plus eller minus, eftersom den arm er 0. Så den udgår af ligningen. Det vil sige, at det her, det skulle være 0. Er der nogen sådan spørgsmål lige omkring det her i hvert fald, i første omgang? Eller nogen steder, hvor kæden hopper af? Per, kan du høre mig? Ja, fint og tydeligt. Jeg har sat det lidt anderledes op. Ja. Men jeg har kaldt den 40 gange 3 plus 30 gange 4,5 minus VA gange 6. Altså det er samme regnestykke, det er bare sat lidt anderledes op. Ja, altså... Men hvordan, det sker der jo ikke så meget ved. Vi prøver lige, og nu laver det lige med blot her, sådan bare lige for at prøve lige at sige, hvad du skrev så. Og allerførst, hvor forestiller du dig, du står henne, i hvilket punkt? Jamen, så står jeg vel for så vidt i VB. I VB, altså i punkt B herovre? Ja. Ja. Men så jeg ved ikke, jeg har en anden op i hovedet, der siger kraft gange vej. Og ja. Det kan godt være, at det er mig, der... Nej, det er fuldstændig... Kraften. Ja. Kraften, det er de 40. Ja. Så jeg har skrevet 40 gange 3. 40 gange 3, men... Og det er jo egentlig rigtigt, fordi det er jo kraft gange vej, kraft gange afstand. Og det er vi enige i. Men for at der ikke går ballade i de her fortegn, så har vi jo en vedtagelse om, at hvis det kører med uret, så er det plus, og hvis det kører mod uret, så er det minus. Ja. Og det er udelukkende for, man kunne godt have valgt lige omvendt, men det er jo så sådan en vedtagelse, man har gjort, for at regnestykket går op, kan man sige. Mm. Det vi svarer til, jeg bruger jo tit det her med, at hvis jeg står her med en enkeltkraft på 1 kN, jamen så skulle der under min sko opstå en anden modsat rette reaktion på også på en kilo. Ja, ellers vi har hoppet op eller ned. Og hvis jeg skulle lave det her regnestykke med og tage moment, hvis det var det, jeg ville, ja, eller for den sags skyld, hvis jeg skulle lave regnestykke om at sige, at de lodrette kraft skal være lige med 0, så skal jeg jo vedtage med mig selv, hvad der er plus og hvad der er minus. Ja. Det er lidt det samme, når man taler momenter, for at de her regnestykker går op, når du tager summen af kræfternes moment. Vi er i hvert fald enige om, at den her, den virker modsat. Er vi ikke enige om det i forhold til et punkt i B? Jo. Og for at holde styr på de, og at det skal give 0, så er vi jo nødsat til at ligesom vedtage, når det kører den her vej i forhold til punktet, er det så plus eller minus? Og når de kører den modsatte vej, er det så plus eller minus? Men netop derfor så, altså, for jeg har plusset det, altså jeg har sagt 40 gange 3 plus 30 gange 4,5 min VA gange 6. Vi prøver lige at tage din helt ud, så du siger 40 gange 3 plus hvad? Plus 30. 30, ja. Gange 4,5. Gange 4,5, og det er vi også enige i, altså at de her momenter, størrelsen af momenterne er. Og hvad har du og så sagt? Minus VA gange 6. Minus VA men gange 6. Ja, men hvor kommer du så på, at det er minus? Fordi i princippet er det fuldstændig korrekt. Du har bare vedtaget med dig selv, så at det er, når det går mod uret, at det skal være minus. Ja. Eller undskyld, plus. Nej, så når det går... Når det går mod, har du med dig selv vedtaget, at det skal være plus? Fordi når du siger 40 gange 3 her, det første led, og kigger på skitsen heroppe, så er det jo, størrelsen er rigtig, men den går jo den her vej. Det vil sige, den går jo egentlig mod. Nå, så skulle man have sagt minus i stedet for plus. Altså, så skulle jeg have sagt 40 gange 3 minus. Nej, ja, bare minus, minus 40 gange 3, fordi så holder du fast i vores vedtagelse om, at hvis det kører med uret, så er det plus, og hvis det kører mod uret, så er det minus. Og på samme måde her, de 30 gange 4,5, det er jeg helt enig. Men igen, den her kører jo mod uret, så den skulle også have været minus. Og på tilsvarende måde, der hvor du siger minus VA gange 6, fordi du erkender jo fint, at den kører den anden vej. Der så skulle det være plus VA gange 6 i stedet for. Lige præcis, ja.
Okay. Og det er jo fuldstændig det, der vi faktisk skriver her. Ja, okay. Hvad er det der EM, det står for? Undskyld. Det er kraften. Hvad sagde du, Frederik? Det der EM, du har skrevet lige med 0, hvad det stod for? E, eller det er jo summationstegn. Det er godt nok dårligt et tegn i, med de her, men det er egentlig det græske bogstav med for hvad hedder det, summationstegn. Det her, det skulle bare være et summationstegn. Nå, okay. Men Per, jeg forstår ikke helt, det kan være, det er bare mig, men jeg får, altså når jeg får VB og VA, så får jeg dem til en sum, der samlet giver 70. Så det her med plus og minus og sådan noget, kæden springer lidt fra for mig. Det giver mening, når du sidder og fortæller mig det sådan der, ja. At når det er mod uret, så er det minus, og når det er med, så er det plus. Ja. Men jeg forstår ikke, jeg har fået VA til at være 42,5 kN, og VB til at være 27,5 kN. Er det ikke, fordi det skal give minus 70, sådan så når du trækker det fra lasten, det gør jeg. Så giver det jo 0? Ja, selvfølgelig. Fordi jeg har gjort det samme som dig, Lasse. Okay. Men det er super interessant, at I gør det, fordi I er jo så tæt på at gøre det rigtigt. Jeg skal bare lige, min kæde hopper af, hvor det er, I siger, jeg vil partout ikke rette mig efter den her foretegnsregel. Jo, det er fordi, jeg ikke vil. Men det er for det ikke. Det giver fin mening, når du siger det nu. Jamen, det er spændende nok, også hvor I kommer på det, fordi I er jo så tæt på, kan man sige. Jeg skal lige den her ud, hvis det er ok, bare lige for for I er, det er tæt, virkelig tæt på at være helt korrekt, jo. Hvor det eneste, vi skal være enige om, det er, at de steder, hvor man stiller sig, og så er der egentlig kun én regel, og det er, at hvis det kører med uret, jamen så regner man det plus, og hvis det kører mod uret, så regner man det minus. Mm. Og det er fuldstændig de samme ting, som I har gjort, fordi det er rigtigt, det med et moment, det er en kraft, gange en vej, eller gange en afstand, om I vil. Og kraften her, og der skal man måske forestille sig, at man sætter et søm i her, så forbinder man en snor til den kraft, man ligesom har, og så vil I kunne holde fast i snoren, og ligesom dreje rundt med den her kraft, så vil den jo danne en cirkel. Er vi ikke enige om det? Hvis man ligesom havde en snor i, man har et punkt, og så holder man en snor her, og så, jeg tror, Per, vi har taget fuldstændig samme princip, som du siger der. Vi har bare byttet rum på foretegnene. Ja. Ja, jeg trækker dumme kortet her. Jeg ved ikke, om der er andre. Eller. Jeg fatter intet af det her. Jeg vil gerne trække dumme kortet, for jeg fatter det simpelthen ikke. Okay. Men det er nok bare kun mig, altså, så nej. Bare køre videre, så må jeg lige prøve at bagefter. Jeg kan bare mail til dig bagefter, Per. Ja, det må du også gerne gøre alligevel, men jeg synes, fordi det er mange gange vil det komme andre til gode, også når man får det op. Jeg tror, jeg er den eneste, der ikke fatter det. Det må jeg jo nok være. Prøv at tage den forfra, Per, hvor du siger, at du står over i VB ved 0. Ved nulpunktet over i krydset, Frederik, så skal du forestille dig, at hele armen, som er de 6, den fungerer som en passer. Kan du forestille dig det? Du har et søm i derovre. Et hele armen, den kan du trække rundt som radiusen på en passer. Ja. Og så den, der hedder VA, den trykker jo opad med et eller andet kraft. Ja. Så det vil sige, at nu vil passeren køre med uret. Ja. Og når den så kører med uret, det er så det, vi har gjort forkert, så er det plus. Og de 30 og de 40 kN, som er lasten, de trykker jo passeren mod uret. Men er det fordi, at man skal regne dem hver for sig, så altså, du skal starte med at sige, som du selv siger, slå søm i VB, og så du skal stå i et punkt, og det her tilfælde er det VB, så derfor vil vi regne VA ud. Men er det så lige meget? Kan du lige så godt stå i VA? Ja, den skal du regne ud bagefter. Okay. Så det er egentlig bare for at tage et eller andet
udgangspunkt. Så tager du den VA, og så har du hele armen. Der kan du lægge alle de her, de her afstanden sammen nedunder, fordi det er hele modsat inde. Det giver de 6. Så ganger han det med 6. Det er jo summen af de tal nedunder. Ja, du har de 3 meter de her, og de 2 gange 1,5 meter. Ja. Og så, der, så siger du minus, fordi at de 30 kilonewton, den påvirker minus, det vil sige mod uret. Men det gør de 40 kilonewton vel også? Så det er begge. Ja, men den kommer op bagefter. Der har du 30 kilonewton, og så fra punktet VB hen til de 30, jamen der har du 1,5 og 3 meter. Det vil sige 4,5. Okay, på den måde. Så tror jeg faktisk, at den falder for idioten. Jamen, det er helt i orden. Det... Ved du hvad? Jeg læner mig gerne. Jeg synes, du skulle fortsætte. Jamen, det er fint. Der faldt jeg lige. Det er fint. Altså, der er jo et eller andet med det her famøse hjul, hvor man har en svensk nøgle på møtrikken her. Og hele... Det er jo en rigtig, rigtig flot svensk nøgle, du har tegnet. Yes, det er, hvad det kan blive til med en lortemus. Og de fleste kan godt forholde sig til, at hvis jeg hopper på den her svensknøgle, eller trækker i her, så det moment, at jeg vil påføre den her møtrik, det vil jo være kraften. Hvis jeg nu ikke magter, eller hvis det er hele min vægt, og det er 1 kilonewton, og jeg hopper op på den her svensknøgle, så vil det moment, at jeg påfører den her svensknøgle, det vil være den her afstand, altså til centrum, hvis det er sådan en 30 centimeter lang svensknøgle, altså 0,3 meter, jamen så vil det her moment, at jeg påfører den her møtrik, det vil være 1 gange 0,3. Det er også 0,3, og det er så kilonewton meter, fordi vi tager nogle kilonewton og ganger dem med nogle meter, så enheden, det vil være kilonewton meter. Og det er faktisk samme princip med, når man regner reaktioner, at det er det her begreb, der hedder et moment. Og i det her tilfælde, der vil jeg jo påføre det moment omkring den her møtrik på 0,3 kilonewton meter. Hvis jeg ikke ville det, fordi så er det jo heller ikke en statisk situation, hvis jeg skulle sige, at jamen, det skal være det må ikke ske, ja, så kunne jeg jo have en modsat rettet her, hvis der var nogen, som kunne holde de her 100 kilo og stoppe den her svensknøgle. Så er det her system jo faktisk i ligevægt. Og man kan sige, det er der mange måder at indse det på. Hvis jeg holder imod her med også 1 kilonewton, jamen så kan jeg jo ikke påføre det her moment. Men jeg kunne tage et hvilket som helst moment af det her system ude i universet, som jeg siger, i et hvilket som helst punkt. Hvis jeg tager afstanden til den her ene gange en eller anden tænkt afstand ud her, så skal jeg jo med mig selv gøre op, at de her skal jo udligne hinanden. Så når det kører med uret, så er jeg nødt til at finde en fortegnsregel. Skal det så være plus eller minus? Og begge dele kunne være lige så godt. Så skulle den anden her bare være modsat. Og det er den regel, man ligesom har bare vedtaget, at hvis det kører med uret, så er det plus, og hvis det kører mod uret, så er det minus. Og det er hele det her princip, man bruger, når man regner på de her reaktioner. Det vil sige, at at tage svensknøgleprincippet, at I kan forestille jer, eller et søm og en snor, at der herude er et søm. Herinde, der har jeg så de her 40 kilonewton, forbindende med en snor eller en passer, er også et meget godt billede. Og så ligesom forestille jer at følge den her, men hold fast i snoren, ja, så vil den jo danne en cirkel. Og her, der kører den mod uret, den kører mod uret, og den her kører med uret. Per, må jeg spørge noget? Ja da. Når du for eksempel har VA, jeg ved godt, det er sikkert bare dumme spørgsmål. Nej, det er der ikke, det er der ikke noget, det var sidste gang, du sagde det, det er der ikke noget, det hedder. Jo, det passer ikke, det er der faktisk. Men nu, ja, det er der, VA, det er der måske, men de kan ikke stilles her. Når du for eksempel har VA, og så siger VA gange med 6. Ja. Er det så, fordi du tager den fulde længde til at regne med? Altså, du tager armens længde til at regne med, den regner du altid ud først? Lige præcis, fordi det er jo dens afstand ind til det punkt, at jeg nu tager moment omkring.
Men når man siger gange med 6, er det så bare gangetegn? Skal det faktisk bare være et usynlighedstegn? Fordi du kan jo ikke starte med gange, eller hvad? Nej, det er et fuldt og helt gangetegn, fordi når man tager et moment, så er det en kraft gange en arm. Ligesom den her svensknøgle, jeg ganger de 30 cm eller 0,3 meter med et ettal, så i det her tilfælde. Så du vil altid starte med at gange armens længde, og så bagefter gange de news, eller kilonewtonkræfter, der måtte være på armens længde? Faktorernes orden er i princippet ligegyldigt, men det er kraft gange arm. Det er sådan, vi har lært os selv at sige, men du må godt bytte om, han har sagt. Det gør ikke noget. Okay, tak. Det er kraften gange med den arm, der giver momentet. Tak. Og her, der kender jeg den så ikke, derfor kalder jeg den bare VA, men jeg kender dens arm, som er 6 meter, og den kører med uret, så der står egentlig et lille plus her, men det plejer man ikke at skrive, hvis det er, når det er plus. Og den her er minus 30 gange de 4,5 minus de 40 her, og dens arm, det vil så i forhold til punktet være 3. Og det skal være 0, det siger vores ligevægtsbetingelse. Derfor er det her en ligning, og den eneste ubekendte i ligningen, det er jo de her VA. Og så kan jeg give mig til at trække sammen. VA gange 6, den kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Så den står bare her. Så har jeg minus 30. 30 gange de 4,5. Det er 135. 135. Minus 40 gange 3, 4, 8, 12. Det er 120. Og det er så det, der skal være lige med 0. Men skulle VA, er det ikke plus, når du skriver de der 6 minus 30, at skulle det ikke være plus i stedet for, hvis jeg, eller forstår jeg det bare slet ikke så? Bliv ved, Frederik. Vi skal nok nå derind. Der står egentlig plus her, men når det står først i en talrække, kan man sige, og det er et plus, så er det ofte, man ikke skriver plusset. Men den der, du har skrevet ovenfor, der har du skrevet VA gange 6 minus 30. Ja. Er det fordi, at der står egentlig et plus her. Frederik, det er for at isolere tallene. Så til sidst, så skal du have det til at stå sådan, som at VA gange 6 lige med, og det bliver så 255. Men vil ligningen altid hedde lige med, eller minus ind i så? Altså er det at, fordi, at når du nu skriver, at VA det er plus, altså med uret, og, ja, og VB det er mod uret. Hvor kommer minuset, så kan man sige, at plusset til gavn i det? Er det bare for, at du ved, at den ene kraft går den ene vej, og den anden kraft går den anden vej? Fuldstændig, og de her plusser og minuser, det er udelukkende, fordi at jeg ved, at summen skal være lige med 0. Men der er jeg nødsaget til at lave en regel, fordi ellers bliver... Der er to forskellige reaktioner, så derfor er der de er nødt til at påvirke hinanden på to forskellige måder. Men det vil sige, at i bund og grund, så er det bare et eller andet, du har ind... Altså, bare lige for at jeg fatter, det er bare for, at du har skrevet noget foran det, kan man sige. I bund og grund kunne der lige så godt stå gange og dividere, eller hvad? Det er bare for at have to eller hvad? Jeg er lidt i tvivl om, hvad du mener, fordi... Det, plusset bruger det på noget i ligningen. Ja, det gør jeg, fordi hvis der har stået minus, så ville det jo have været anderledes. Altså, når man ikke skriver noget meget ofte, så er det jo fordi, at man underforstår, at det er plus. Okay. Altså, i det her udtryk. Så det vil sige, men du kan ikke gange dem, du kan ikke bruge gange og dividere, Frederik, fordi i de her ligninger, der er du nødt til at trække tallene fra eller lægge dem til. Det vil give et helt andet resultat, hvis du gangede det eller dividerede det. Det var bare for at spørge dig om. Men vil det så sige, at hvis det er et VB-stykke, så i stedet for minus i de 6 minus 30, så vil der stå 6 plus 30? Nej. Må jeg gerne lige? Ja, endelig. Jeg tænker måske, hvis Frederik, han ved, nu har vi valgt at stå på VB, og det er derfor, den er vores moment, som drejer, den er lige med 0. Der, hvor du står, Frederik, der er du altid i 0. Og den afstand, vi regner, som er VA, der er tre punkter. Der er VA, der er den der med 30 kN, og så er den der med 40 kN. Ja. Og på den her ligning, der har vi også tre punkter. Altså kraft gange arm, kraft gange arm, kraft gange arm. Ja. Så den der VA, Frederik, det er kraften. Vi kender afstand, det er gange 6. Og så ved vi jo, når den kraft VA, den er jo med ur, det er derfor, den er plus. Og den næste punkt, vi skal regne, altså den næste kraft, den er jo 30, men den går jo
ned, og den er minus. Så derfor har vi igen en kraft gang arm, men her er den så 30, og så tager vi afstand, ligesom vi tog før til VR, det var 6, så tager vi afstand derfra 0-punktet til de ja, 3 plus halvanden, det er 4,5. Så derfor er det 30 gange 4,5. Og så tager vi den næste punkt igen. Der er jo 3 punkter, vi har aflæst på den her. Kan du godt følge? Jeg stod helt af lige der. Nå. Kan du ikke prøve at lave VB-stykket, bare lige for mig? Fordi jeg ja, det, lad os prøve det, men hold endelig fast i, også i spørgsmål og frustrationerne, fordi man ved aldrig, hvornår at det lige fanger. I hvert fald, hvis vi lige skulle gøre den her færdig, og der står stadigvæk plus der, så er det jo en ligning, og vi savner at få isoleret sådan, så VA står tilbage, eller det kunne være X, hvis det havde været en gammeldags ligning. Det vil sige, at vi har de 135, og de 120, det er jo 255. Det vil sige, at vi kunne trække det en lille smule mere sammen. VA gange 6. Gange står der her. Gange 6. Minus de 255. Det er lige med 0. Og igen er det jo en ligning, og man må gøre, hvad man vil, bare man gør det samme på begge sider af lighedstegnen. Og det, man sådan officielt gør, det er jo egentlig for at få isoleret X, eller for at få isoleret VA, at der skal det stå alene tilbage. Det vil sige, hvis jeg nu lægger 255 til, og der kommer de her plus og minus igen ind, Frederik. Hvis jeg lægger 255 til på den ene side af lighedstegnen, jamen så skal jeg også lægge 255 til på den anden side af lighedstegnen. Og meget ofte så kalder man det, at jeg flytter den over på den anden side af lighedstegnen, og så kommer jeg af med minustegnen. Så står der tilbage, at VA gange 6 gange 6 er lige med 255. Og for at finde X, eller for at finde VA, jamen så kan jeg jo igen, jeg må gøre, hvad jeg vil på begge sider af lighedstegnen. I det her tilfælde, så dividerer jeg med 6 på begge sider af lighedstegnen. Så har jeg jo til slut, at VA er lige med de her 255 divideret med 6, som er 42,5. Per, jeg har et spørgsmål. Ja. Hvordan kan det være, når der står 135 minus 120, at de bliver lagt sammen, de to tal? Det er jo, hvis du har minus, ja, hvis der har plus, stået plus imellem, vil du vel ikke have været i tvivl om, at de skulle lægge sammen. Hvis du har minus 135, minus noget mere, så vil det jo, det noget mere, det vil jo blive lagt til det, hvis jeg... Fordi de 135 er jo forvejen minus. Ah, på den måde. Ja, okay. Minus gange minus giver plus. Hvis du havde en sådan tallinje her. Ja, okay, jamen, så er jeg med. Okay, og 0, så vil man jo... Ja, godt. Ja. Så at i det her tilfælde, hvis vi ellers har regnet rigtigt ud, jamen, så ville VA jo være 42,5 kilonewton. Og kan vi, hvis vi nu havde voldsomt travlt, kunne vi så sige noget om VB lynhurtigt, hvis vi ville? Minus 70. Minus 70, og hvorfor det er altså? Minus... Martin. Ja, undskyld, jeg forholder ikke. Det er fordi, summen skal give 0. Lige præcis. Hvis jeg har voldsomt travlt, så ved jeg jo, at der går 30 plus 40 nedad, og det er jo 70, der går nedad. Så ved jeg også, at summen af det, der går opad, og det er igen det her med plus og minus, at når det er de lodrette kræfter, jamen så har vi bare vedtaget for at holde styr på plus og minus, at hvis det går op, så er det plus, og hvis det går nedad, så er det minus. Og lige nu, der har jeg minus 70 nedad, hvis man kan sige det sådan, at så skulle der også være plus 70 opad, for at det system er i ligevægt. Og eftersom jeg har fundet de 42,5, jamen så kan jeg trække de 42 fra 70, og så vi er nu
faktisk med det samme kunne sige, at den her, den er 27,5 kN. Se, det er jo, og det er i princippet fuldt legalt at gøre det, men... Ja. Ja. Undskyld, jeg afbryder. Nej, nu er det så, men, at, det er det, jeg for. Nu er det så, at jeg ikke forstår. Ja. At i princippet, så Martin er, jeg tror faktisk, har gjort helt det samme. Vi har plusset frem for minuset. Ja. Men vi er begge to kommet frem til, tror jeg da, til 42,5 og 27,5. Yes. Så man kan sige, regnestykket er vel for så vidt rigtigt nok. Det er bare, om det er plus eller minus. Altså, så er det jo forkert. Hør her. Jeres er jo, hvis I har VA til at være 42,5, ja, og VB til 27,5, så er det jo 100% korrekt. Der er jo ikke på den måde noget, der her minuskræfter og pluskræfter, hvis man kan sige det sådan. Det er jo blot en almindelig vedtagen regel, at de fleste, når vi regner på det her, jamen så har vi vedtaget, at hvis det kører med uret, så er det plus bare for at holde styr på det, og hvis det kører imod uret, så er det minus. Man kunne lige så godt have valgt. Og hvis I jeres team går imod strømmen og siger, at jeg vil have nogle andre regler, hvis det kører imod uret, så kalder jeg det plus, og med uret, så kalder jeg det minus. Og hvis du bare er stringent og holder fast i den regel, så er den i princippet lige så god. Jeg har ikke nogen sjov. Så længe man bare har den, så længe man bare laver samme, altså hvad skal man sige, foretegn hele vejen igennem. Jamen, så længe, så er det vel gåsøjen lige meget, om det er plus eller minus. Det er fuldstændig korrekt. Man kunne også have valgt at sige, alle kræfter, der går nedad, skal være plus, og opad, så skal det være minus. Bare man... Ja, okay. Man, der man skal være den samme. Ja, fordi de skal jo gå op imod hinanden, kan man sige. Ja. Og et system er kun i ligevægt, hvis det går i nul. Både de lodrette kræfter, de vandrette kræfter, og summen af kræfternes moment, hvis man tager momentet omkring et eller andet punkt. Ja. Så, Per, må jeg spørge noget? Ja da. Hvis man gør, som det er så, Martin, så burde man vel ende ud med minus 42,5. Det, ellers har man vel snydt med en regneregel et sted. Det kunne du have en rigtig god pointe i, at hvis I kører den regel, så ville det jo være lige modsat, og så ville I også ende ud i, at det skulle være minus. Fordi så vil jeres kræfter arbejde, altså så skal I jo definere jeres kræfter som, altså ud fra den minusregneregel, I har besluttet fra starten, hvor kræfterne kører den anden vej rundt på uret. Jamen det giver god mening, Poul, altså at det er plus og minus skal give 0. Ja. Nu er det mere for at få, altså man kan sige, altså, ja, men ellers så i princippet, I har lavet, så, er sådan set rigtigt. Ja, lige præcis. Ja, bort, bare i burden og frem til minus 42. Ja, ellers så havde den givet 140 kN i stedet for 0 i princippet, hvis man lægger dem begge to sammen. Det er det, du mener, ikke? Nej, jeg mener, jeres samlede sum til sidst ville blive en minussum, fordi at de pile, altså VA og VB, de peger opad, og det er så ifølge den regneregel, I har sat fra starten, at det minustal, så bør jeres resultat også blive minus 70. Ja, men det gør den ikke i forhold til den ligning, vi har lavet. Fordi her har du minus 135 minus 120, det giver 250. I vores regnestykke, der har vi bare sagt 120 plus 135. Det giver også 255, og så dividerer med 6 til sidst. Men i det øjeblik... I det øjeblik, så flytter... det bliver meget matematikteknisk. Jeg tror, vi skal... Jeg kan sagtens bagefter. Se, hvor du vil hen, Poul. Udmærket. Ja, det er fordi, når I flytter VA... Når I skal isolere VA så senere hen, så, og flytter den over på den anden side af lighedstegnet, så får I minus VA er lige 42,5. Ja, men kan vi, om det ikke går op ud på et eller andet... Det er faktisk en super interessant diskussion, for jeg sidder lige og tænker på, når man løser ligningen, og man har tegnet pilene rigtigt, kan man sige, så tror jeg faktisk, det ender ud i plus, uanset hvilken regneregel. Jamen, det gør det. Og det. Men det kan vi godt... Lad os tage det. Lad det ligge. Fordi hvis pilene er tegnet rigtigt, så er det faktisk også ligegyldigt med regnereglerne,
hovedbudskabet er jo blot, at når man har en omdrejning, så skal man have en, altså man skal holde styr på omdrejningerne, når de går hver sin vej. Det er egentlig det, der ligger i det. Yes. Og hvilken som helst regneregel kan være. Er det ikke fuldstændig rigtigt, som Lasse han siger, er det ikke lige meget, om du kalder den ene plus eller minus, bare du bruger det samme igennem? Jo, bare man er konsekvent jo, hvis du vedtager, at... Ja, der er vel ikke nogen, om du kalder den, der går op, er plus eller minus, bare du kalder den anden modsat, så det er det samme, der går igennem med, så må fuldstændig det... Fuldstændig korrekt. Ja. Ved I hvad, lad os lige hvile ørerne, så stopper jeg nemlig optagelsen, så de ikke bliver for lange, når vi skal sådan håndtere dem, og så får I lige lov at hvile ørerne i 5 minutter, som vi plejer. Så skal jeg også lige se med Zoom her, hvordan jeg lige får stoppet den optagelse. Jeg tror egentlig bare, at jeg kobler ud. Er vi enige, at min computer siger 07? Hvis vi nu siger 9-12, så mødes vi igen. Helt i modtaget. Det gør vi. Hej.